Så jo, og du sagde, at jeg skulle quest indtil jeg kom herover. Ja. Har du så klaret en quest her? Eller har du bare taget den, så bare stoppet? Hvad mener du? Har du klaret en quest her? Nej. Altså, jeg kom her. Eller jeg har taget dem, der er der. Og så skal jeg bare videre. Ja, ja, der var 2, ikke? Jeg har i hvert fald fået... Jeg har 2 quests her. Nå, jeg har 3, tror jeg. Har du 3? Prøv at tjekke. 1, 2, 3. Jeg ved ikke, om de alle sammen er herfra. Jeg har nogen fra nogle dungeons endnu. Det skal de fjerne. Jeg mangler sgu en. Fra, hvad fuck er det? Fra, vi skal ind til Pandaria, skal vi ikke det? Nå jo. Skal vi have nogle ekstra XP? List of Pandaria. Men jeg har allerede klaret den, siger den. Nej, welcome back, Muxi. It's time to continue your trading. Oh shit, det lyder seriøst. Hallo, og de begge er Master Cheng. Hvad sker der for det? Willy. Den der en billede, der vi godt bruge. Jeg kan faktisk bruge begge, men den ene er bedre. Ouch. They see me rolling. They hate it. Vi skal tage den, der er længst væk til at starte med, tror jeg. Wow, what the fuck? Jeg er synlig. Du skulle ikke være synlig. Jeg er usynlig. Nej, du er ikke. Du er lige der. Nej, jeg er usynlig. På min skærm er jeg usynlig. Ikke på min skærm. Sådan. Nu er jeg usynlig med. What the fuck? Nej, fuck. Lord, jeg kan ikke flyve her. Nej, jeg kan. Du har, man skal sådan noget specielt for at kunne flyve i Pandaria. What the fuck, det er mærkeligt. Ja, det koster 2.500. I wish to challenge you. Next one is on me. Er du i gang med at slås med? Nemlig der. Wow. Okay. Oh my god, nu må han til at bevæge sig lidt hurtigere. Er der 2, der hedder Master Cheng? Ja, åbenbart. Det er lidt dumt, de hedder det samme. Fuck. Bow. Bow before Master Cheng. Oh shit! Tiger pump. Blackout kick. Og rising sun. Hey, jeg kan bruge. Oh shit, jeg dør! Nej! Døde jeg? Det er bare bad, du er her. What the fuck? Det er første gang jeg dør. Eller taber. Overfor Master Cheng. Eller du kan bare klare ham, og så klare dig med mig. Nej, vi er ikke party endnu. Jo. Jeg skal heal mig selv. Avada Kedavra. Wingardium Leviosa. Sådan. Er du klar til at dø, Master Cheng? Det er faktisk ikke slå. Vi kan ikke begynde med. Thank you. Jeg skal gå. Whoops. Er du færdig nu? Nej, jeg kunne lige begynde, eller jeg skal til at begynde. Jeg burde åbne noget epic musik. Burde åbne noget epic musik.
Hvorfor kan vi ikke starte med Touch of Death? Well done. Remember that. Og du er i gang med hende den anden, eller hvad? Nej, det er jeg ikke. Jeg venter på dig. Jeg venter på dig. Du kan bare have slås med, og så er han klaret med mig. Det er selvfølgelig også godt. Well timed application of force to a pressure point to stop an opponent in the tracks. Regardless of the Ja, Hakan, det er god, at læse det helt højt. Det er sgu ikke klogt. Jeg kan ikke bruge en skid af det, siger jeg. Jeg skal bare tæve den. What up, bitch? Det er så pisseligt der med Touch of Death og sådan bare. Fuck, hun bruger det der med spin. Der kommer det. Hakan, er du ikke færdig? Jeg dør! What the fuck, jeg er død igen. Og så healer jeg hende, hvad laver jeg? Hakan. Jeg ved, du vandt lige, så klarer jeg den. Men alligevel, det var også sgu lidt pinligt, jeg ikke kan klare den. Du er bare dårlig. Men jeg var healer engang, så jeg har nogle healer-armer jo. Har du stadig det? Det tror jeg faktisk. Jeg tjekker det. Har jeg det? Det har jeg faktisk ikke. Har jeg det? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jo, mit waist der. Der er noget intellekt. Hello. 15 kit, ja. May the mist protect. Sådan. Så lader vi spin. Kan vi nå det? Nej. Hvor fuck er han? Så jeg skal den her vej. Nu er synd igen, what the fuck? Det er ikke usynligt, kan du lige der? For mig er det usynligt. Jeg er en spøgelse, Martin. Sådan. Det er ikke bare fordi din computer er lort. Jo, jeg skal ind i computer. Men så skal jeg spare op til en, og så... Ja, det er for bøvlet. Så har du også en quest her? Jeg har en let mod vest, eller mod øst-syd. Jeg har en hernede, i den basestand. Har du det? Ja, der skal jeg dræbe 12 eller noget. Nej, jeg skal dræbe jeg skal Northern Tower og Southern Tower og den frie står der. Jo, nej, what the fuck? Det kun har jeg ikke. Hvor er den fra? Jeg skal være her i hvert fald. Og så gør jeg den her tower her. Ja. Hvad fanden er det? Så var det et spørgsmål, hvad skal jeg? Hvad fanden skal jeg? Har du været før? Ja, men det er et stykke tid siden. Nej. Jeg synes ikke, hvad jeg skal. Use the smoke beacon. Har jeg noget smoke? Oh fuck. Fake. Det har jeg ikke.
Jeg tror jeg skal af bonden, skal jeg tage den igen. Hvor fanden har du fået den fra, den quest? Ja, lige hvor var før, det var jo til start med. Ah, fuck. Stop det. Oh my god, jeg har en lål på mig. Jeg er usynlig ved hver gang jeg tilkører en mount. Der skal simpelthen for meget kraft til at... Men det kan kun når jeg optager den, gør det. Når jeg ikke optager, så er det bare normalt. Hvor var det vi tog questen, men? Underhold, det der. Ah, det er ikke her. Legion. Wow. Men her var jeg før. Jo, så tror jeg det er rigtigt. Fejl. Altså der, hvor vi tog de her quests, det er der hvor der er nu faktisk, er det ikke der? Nej. Er det lige derovre? Lige her? Nej. Jo. Jeg tror, du går for langt, Hakan. Ja, Hakan, det er lige her, hvor jeg... Men lige her har en quest. Hvor er det hen? Er det der, hvor du er? Ja. Kom. I'm coming home. Jo. Jeg er nemlig quest her.